Hej, jeg hedder Anne. Jeg er 19 år gammel, og jeg går på Odder Musikskole. Det bedste ved Odder Musikskole, det er helt klart sådan, den følelse af fællesskab, man får. Som om man er sådan en del af noget større end bare en selv. Det giver også sådan en form for frihed, når man ligesom kan komme ind og være sig selv i nogle helt andre sammenhænge, end man bare er i skolen eller i familien. Jeg så har også selv haft nogle ret store oplevelser, som jeg ikke ville have fået, hvis jeg ikke var på musikskole. Musikalsk har jeg udviklet mig ret meget. På grund af de fantastiske lærere, der er. Og også bare, når man kommer ud og spiller med nogle andre, så udvikler man sig helt sig selv. Altså, det er ikke alt sammen noget, man kan lære at sidde og læse sin bog om musik, eller så er en helt anden side, man kan lære, når man tager ud og spiller med andre på en musikskole. Jeg startede med at spille trombone i ca. 2011, efter Another Band havde været på en skolekoncert på min folkeskole. Og synes jeg bare, det så vildt sjovt ud, og så blev jeg meldt ind i musikskolen. Jeg vil anbefale andre at starte med at spille musik, fordi det giver en et middel til at kunne udtrykke sig selv på nogle måder, som man ikke kan finde andre steder. Jeg vil anbefale andre at starte på Odder Musikskole, fordi de har nogle helt fantastiske lærere og mennesker, der er derude. Der er en rigtig stor følelse af fællesskab, og der er plads til alle på musikskolen. Uanset hvor man kommer fra, eller hvilket niveau man har. Og så når man spiller musik med andre, så får man sådan en følelse, som at det hele det går op i sådan en højere enhed. Og det er sådan en helt unik følelse, som jeg ikke tror findes særlig mange andre steder i hvert fald. Og så er det jo også bare super sjovt at spille musik.